Vi har fulgt Tage Foss fra 2010 til 2014. Det blev til i alt 12 udsendelser. I det foregående afsnit fortalte vi om Tage Foss' arbejde som læge på Christiansø. Der var ikke meget hjælp at hente. Han måtte klare det helt selv. Fødsler, livstruende sygdomme, fiskekrog i øjet. Men der var også tid til at skrive bøger. Vi er taget ned til Falster, fordi vi skal besøge min far og høre lidt om hans liv og levned og gøren og laden fra fødsel til næsten død. Inden det er for sent. Ja, inden det er for sent, ja. Det er sidste øjeblik. Ja, det ved vi sgu da ikke noget om. Jo, det ved jeg. Når man tænker på sine bøger, så tænker man jo ikke på dem alle sammen. Man tænker på nogen, eller på en, og så ved man, at de andre er der, men man ser dem jo aldrig alle sammen på én gang. Så det er jo rigtig skægt at pludselig se mønstre dem alle sammen, der ligger der.